lavede du content, mens du havde armen i gips? Ja, det var jeg jo simpelthen nødt til, men det var ikke med min gode vilje. For jeg var faktisk skamfuld over at bære den her gips. Og jeg tænkte sådan lidt, lige pludselig, så er jeg jo ikke den her frække kvinde med overskud, og det ligesom er mig, der har kontrollen. Lige pludselig så er jeg hæmmet af den her dumme arm, højre arm, som bare ikke kan følge med, og som jeg hele tiden skal passe på, og som jeg synes bare, det så usekset. Altså jeg synes, det var så usekset at have det her gips på. Jeg var faktisk inde og det er måske ganske få billeder, hvor man rent faktisk kan se gipsen. Jeg blev en verdensmester i lige pludselig at have min arm sådan uden på billedet, eller have den væk, eller bag ryggen, eller så nu ryger gipsen også her. Og det havde jeg bare bedre med. Jeg havde det simpelthen så dårligt. Jeg synes simpelthen, at det der med at lave videoer og have sex med den her dumme gips på, det var bare ikke fejl. Jeg kan godt lidt genkende det, og uden at det kan sammenlignes en til en, så havde jeg, da jeg gik i 8. klasse, der fik jeg togskinner på. Ja, og det var forfærdeligt. Jeg kunne slet ikke have det nye udtryk, jeg ligesom fik, og jeg var braceface. Og derfor tilegnede jeg ligesom et særligt smil, hvor jeg smilte uden tænderne. Så jeg gjorde simpelthen alt for, at man ikke kunne se de her forfærdelige togskinner, jeg synes, det var. Må jeg glæde dig med, Cecilie, at da jeg lavede research til det her program, der var der faktisk adskillige sider og communities, hvor der faktisk findes en fetish for lige præcis det at have togskinner eller bøjle på tænderne. Er det rigtigt? Ja, så du kan tro, du også vil være attraktiv i nogens øjne der. Det er jeg trods alt glad for at vide på bagkant, men hold op, jeg synes, det var en forfærdelig tid at have de der togskinner på. Men altså, det er jo det samme med gips. Altså, sådan, det er jo noget, man forbinder med noget, ikke nødvendigvis skamfuldt, men i hvert fald noget, man ikke sådan, synes er pænt og frækt og sådan nogle ting. Men det er det tydeligvis i nogens øjne.